lille kejle. Ja, jeg skal bare lige ud. Jeg er bange. Bare styr hende lidt dernede af. Nej, længere ned. Åh, pas nu på. Katrine, også dig. Okay, skal jeg kalde? Nå, lille kuku. Nå, ej, hvordan det? Jeg har lyst til at gøre det med hende. Jeg tør bare ikke. Okay.